Hej, vi mangler en ny kollega her ved Billig Arbejdstøj, og tænkte, at du lige vil se, hvordan vi bor. Så jeg går lige en runde, så kan du lige se, om det er noget for dig. Her der har vi lige Tine. Hun er lige ved at pakke lidt og lige skrive nogle pakkelabels ud, så går lige en tur ned her. Jeg kan lige se lidt af vores lager. Så skal vi lige se. Går vi lige en tur ned på kontoret. Her står Edel lige. Hun er også lige ved at finde nogle bukser. Så går vi lige lidt videre her. Her har vi Susanne, der sidder lige inden for døren her. Det er hende, der står for at bestille varer ved alle vores leverandører. Og har også lidt styr på pigerne nede i pakkeriet. Holder dem lidt i ørerne. Så har vi Iben, der sidder her. Hun sidder med regnskaberne. Og holder styr lidt på Tommy faktisk. Han sidder herovre. Det er ham, der er chefen. Han har lidt travlt, men han har jo heldigvis nogle gode folk, der til det værste. Så, ja, her så regner vi så med, at du skal sidde. Og vi skal selvfølgelig nok få ryddet lidt op, inden du kommer. Men ja, og mig der snakker, det er jo ham, der sidder og drikker alt kaffen herovre, og sidder og kigger lidt på hjemmesiden. Så håber du er interesseret, og så ser vi frem til at høre fra dig.